Vi skal vise andengradsfunktionen, og det gør vi, eller funktionsforskriften, det er den der fx lige med ax i anden plus b plus plus bx plus c. Og vi starter så med at finde diskriminanten på den her ligning. Og det gør man ved, at man laver x i anden om til a, så det bliver 1 i anden, og man laver minus 6x om til b, så det bliver minus 6, og plus 8, det bliver bare 8 ved c. Og så finder man diskriminanten ved at tage b i anden, så det er så minus 6 i anden minus 4 gange med a, som er 1 i anden, og gange med c, som er 8. Og det bliver så 4. Så vi kan se, at diskriminanten er 4, og den er over 0, så skal der være 2 nulpunkter. Og dem finder man så ved at sige, eller bruge ligningen x lige med minus b, så man ændrer fortegn på det man har, så det bliver 6 plus kvadratroden af d, eller diskriminanten, som er 4, og så en brøkstreg, og så dividerer det hele med 2a. Og det er så lige med 4. Men det er jo ikke 2a, der skulle stå, det er 2 gange 1 i anden. Ja, 2 gange 1 i anden. Og det er så vores ene nulpunkt. Og det andet nulpunkt, det laver man ved at sige x lige med og man laver stadigvæk b om, fordi der står minus b i formlen, så det bliver 6 og så den minus den her gang kvadratroden af diskriminanten, som er 4, brøkstreg 2 gange 1 anden lige med, og det er lige med 2. Og så har vi begge nulpunkter, og det vil vise lidt senere, hvad man sætter ind i en parabol. Men så det sidste, du mangler at finde, det er toppunkter. Og den sådan skriver man sådan her. T P i med parentes, og så står der minus b divideret med 2a, og det skriver vi så med at ændre fortegn på b'en, så det bliver 6 divideret med 2 gange 1 i anden, og det skal så være sådan et komma imellem, og så er det minus d, og diskriminanten er 4, så det er minus 4 divideret med 4 gange 1 i anden, parentes slut, lige med. Og grunden til, det er det der lille komma, det er, at det der, det svarer til, hvor toppunktet er på x-aksen. Så jeg skriver lige et x over, så man kan holde styr på det. Og den her, den svarer til y-aksen. Og x-aksen, 6 divideret med 2 gange 1 kommer i 1 i anden, det er lige med 3. Så x er lige med 3, og y er lige med. Og så er y lige med minus 1.
Og så med alle de informationer, vi har fået igennem ligningen, altså med nulpunkterne og disponenten og toppunkterne på punktet, så kan vi nu begynde at sætte det ind i en parabol, og det vil vi så lige begynde at gøre. Og så har vi lige lavet et koordinatsystem og sat tallene ind, eller det vil jeg så forklare lige hvorfor og hvordan det fungerer. Og man kan se at vores toppunkt, der er det ved x-aksen, der er det 3, det er her, og på y er det minus 1. Så man tager så til bare at lave en streg hen mellem y og x, og så er toppunktet her. Og så kører parablen op sådan at den er nulpunkterne, det er som man ser her 4 og 2x, så det er her og her. Så hvis man lige skal tegne groft, hvordan parablen nogenlunde til at se ud, så kommer den til at se sådan cirka sådan her ud. Og det er så sådan, man sådan cirka laver en parabel.